Hej og velkommen til part 3. Og lige pt. Så ser det ud som om, at part 2 faktisk virkede. Nej. Og jeg havde ikke regnet med, at det ville tage så lang tid med det her. Det var faktisk meningen, at vi skulle optage en video, men det blev så ikke til noget alligevel. Nej. Vi tager nu de karakterer, som jeg absolut ikke kan lide. Det her bliver en sjov. Lidt optag. Godt. Beerus. Ja. Yeah. Jeg havde den person over alt på jorden, lige i starten af serien. Nej. Fordi han var den der med meget selvoptaget, og en karakter, som jeg synes, der ikke gav så meget logik. Fordi jamen, nu ser vi lige pludselig en karakter, som der har såret de sidste 1000 år, eller sådan noget. Men, og så finder som man alle frygter. Alle frygter, og han kan springe en planet i luften bare ved at gabe. Og jeg synes, alt det der med, det virkede så overkædet, overdrevet og sådan noget med, at der lige pludselig skulle være en karakter, som skulle være så overdrevet stærk. Mm. Men så har jeg så set flere episoder, jeg har læst en masse om det, og han har så også udviklet sig som karakter. Det har han. Voldsomt meget. Hvor jamen, nu er han faktisk blevet venlig og rar, og han har også respekt for Master Roshi, faktisk. Ja, og det ville han jo ikke have haft fra start af. Nej. Han ser jorden som en lille pyramide. Altså, nu du siger det der med, at han kan springe ind i planet i luften bare via gabe. Der er en meget kendt scene fra ham, hvor at, han sidder og skal have noget af en planets mad. Og det første er det... Det smagte okay med maden, men og så slår han bare lige en gang på bordet. Jeg blev så sur på den scene, fordi jamen, altså, vi udsletter lige 2,5 milliarder mennesker, fordi du ikke kunne lide mad. Din fucking retard. Jamen, jeg tror bare, det meningen med Barry's i starten er, at man skal hade ham. Ja. Jamen, det skal man. Man skal hade ham, og det er jo selvfølgelig en rigtig, rigtig god måde på at hade ham. Men det er jo så gjort, at jeg personligt har hadet ham i... Lang, en flere måneder, og så gad jeg ikke se på det grimme ansigt. Men så har jeg så set, jamen, han har udviklet sig og sådan noget. Mm. Men så samtidig, jamen du er lige som Vittita. Ja, han har også dræbt flere millioner ihjel. Og det er tilsyneladende også fuldstændig klippet. Vi tilgiver dig. Yeah. Du har lige slået 2 millioner ihjel på et eller andet. Du har sprukket planeter i luften og sådan noget. Jeg husker, der var en meme med, hvor der stod, hvordan tror du, at Vittita ville have det, hvis han fandt ud af, hvor meget Bulma havde vist sin nøgne krop til folk. Og så sidder jeg og tænker på, hvordan tror du, at hun ville reagere på at vide, at Vittita har slået 5 millioner mennesker ihjel, hvoriblandt der også er børn? Tror ikke. Det er ikke noget, man skal tænke altså, på. Man tænker ikke Vegeta og Bulma som et god shipping, kan man sige. De er bedre end... De ender med at være bedre, end man lige ser. Ja, og det er ikke noget, man skal tænke på. Det er bare en anime og sådan noget, men det er bare den der med plot hole og sådan noget. Det ville aldrig kunne fungere, hvis den blev lavet om til en film, fordi du ville han blevet have lavet om til en super duper skurk. Ja. Som Loki fra Marvel. Han har også slået så mange uskyldige ihjel. Og nu er han jo også blevet til en helt, og alle elsker ham og sådan noget. Og jeg tænker, har I glemt, hvor mange mennesker han har dræbt? Hey. Men Beerus, okay, bare for at fortsætte med det her. Med karakteren, så synes jeg faktisk, at han hører til ved æren. Mm-hmm. Fordi jamen, han har udviklet sig rigtig, rigtig meget. Ja. Og en karakter, som man faktisk er begyndt at kunne lide meget, meget mere. Hvor skal han ligge hen? Jeg synes faktisk, han skal ligge under Koreen eller over Koreen. Den er meget, meget svær, synes jeg. Jeg synes stadigvæk, at Koreen, hvis man ser på det helt dybere billede, så vil jeg sige, at han skal ligge under Koreen. Ja. Det synes jeg også. Og så er jeg lige nødt til at nævne. Han har også, skylden i at Vegeta har en af de mest legendariske fra Super Saiyans scene, hvor det er mig, Bulma! Don't hit Bulma! Og så smasker han ham i. Og bare smadrer ham. Og så lige pludselig skulle han finde. Ja, nu bliver det interessant. Beerus har haft nogle af de fedeste kampe i Dragon Ball. Eller en af dem. Der er også flere, som vi kommer til. Mm. Men Beerus og Son Goku, da de kæmper mod hinanden. Holy moly, det var en fed kamp. Oh ja. Og igen, det, jeg har ikke set Super. Jeg har set små episoder og sådan noget igennem Dragon Ball, eller på YouTube og sådan noget.
Og så har vi Wise. Ja, det er jo Beerus' angel-teacher. Og han ender også med at være Vegeta og eller Vegeta og Goku's teacher, kan man sige. Han er sådan en meget sød person, meget sød karakter. Ja. Han hjælper Bulma med at vise faktisk, hvad kønnet er på sin baby i animeen. Mm. Og så og hjælper med at føde. Ja, faktisk. Og er også lige så flink. Ah, i Freezer Sagaen, spoiler. I Freezer Sagaen hjælper han jo også lige med at rette op på en fejl, Goku laver mod Freezer. Ja, Freezer springer planeten i luften og sådan noget. Ja, præcis. Og igen, jeg synes hele den her liste, den skulle være i noget andet, fordi nu har vi sat alle de her, som der faktisk var en anden skriver, som der lavede Dragon Ball, da Son Goku var barn, op til Dragon Ball Boo, var en helt anden kunstner. Ja. Nu kommer vi over til en helt anden kunstner, som der laver karakterer, en helt ny univers, ligesom Dragon Ball GT, tror jeg nok. Ellers var det den samme, jeg kan simpelthen ikke huske. Så det er en lille smule svært at sammenligne den her med en helt ny univers. Mm. For jeg vil ikke sige, at det Dragon Ball set hører til i Super. Super er en spin-off, ja, som der fortsætter, men samtidig også er noget nyt. Ja. Ligesom sådan her, at man har en streg, og så går den vej, og så går vi den vej. Så det er bare sådan en what if, hvis der fandtes en gud. Mm. Så det er bare min mening. Men ja. Wise, også en karakter, som jeg faktisk også kan lide. Han er ikke en A'er. Svær. Han er ikke en S'er. Han er ikke en S'er. Det ved jeg sgu ikke, er det. Jeg kan virkelig godt lide ham. Og det er også en karakter, som der også udvikler sig og guider. Son Goku ved det tage rigtig, rigtig meget. Og hvis han skulle ligge nogen sted, så skulle det være hen ved Freezer. Ja, okay. Fordi det, han har rigtig, rigtig meget. Jeg kan virkelig godt lide ham. Ja. Fordi han også bryder nogle regler uden at bryde dem, fordi de her engle, de har regler for, hvad de må og ikke må. De må ikke hjælpe menneskene. Nej. Men hvis han ikke må hjælpe menneskene, så måtte han ikke ret op på at få planeten til at vende tilbage. Og det gør det han. Det gør han så alligevel. Så det er der rigtig, rigtig mange folk, som siger, hvorfor fik han lov til det, uden at blive udslettet? Så det er der også nogle teorier om. Så nej, Wise kan jeg godt lide, og han hører til der. Wise. Det er The Elder Priest, som vi kommer til next. Jeg ved ikke, om du kender til ham. Han er en, ja, der er ikke så meget at sige om, at han er andet end en meget mystisk, powerful. Altså hvad jeg ved af ham, nu har jeg jo ikke... Han er ekstremt stærk. Ja. Han ligger som nummer 3 som den stærkeste, ja, af alle karakterer. Ja, det hører jeg nok. Og det kan jeg komme tilbage på, når vi kommer til Senno. Okay. Men nej, kedelig karakter. Han er bare den her totalt seriøs en, hvor man ved, jamen han er... Han er farlig, han er ekstremt stærk og sådan noget. Ja. Men om det er en karakter, som jeg synes er god, har noget personlighed og sådan noget, det synes jeg ikke. Mm. Han hører til ved D, C eller D. Ja. Han hører nok til C, fordi det er en karakter, som der får folk til at få kuglegysning og sådan noget. Han er meget creepy, så han hører til, faktisk, han hører til højere end Nappa af dem, fordi han er en karakter, som vi ikke ved rigtig, hvad er han, er en god eller ond, hvad er hans historie og sådan noget. Ja. Så det vil jeg sige. Mm. Så er der Senno. Vil du, hvad der skal jeg? Jeg kunne ud og drikke. Okay, super. Senno er det, man kender som et, ja, overpowered child. Han er bare et barn, som der søger venskaber. Han er bare farlig meget, hvad I venner med, i hvert fald. Sød uskyld knægt, jeg kan ikke sige uskyldig, men sød han, lille knægt. Han kan udslette galakser, universer. Med rejsen, der er 7 universer, tror jeg nok. Og univers 5 eller 6, tror jeg nok. Det er der omkring, tror jeg. Hvor Son Goku og dem lever. Han og Senno... Nej, det er 7.
Okay, 7. Zenon kan bare gøre sådan der, og så er universet væk. Så han slået en trillion planeter ihjel, og hver planet har 7 milliarder mennesker i. Ja. Så det er hans karakter. Ja. Jeg prøver mig ikke rigtig om også bare den der, jeg har aldrig brugt mig om karakterer, som der kan udslette millioner og sådan noget, uden at, det er også derfor, jeg kan lide Rick and Morty, som eksempel, med det, de slår uskyldige mennesker ihjel, eller hvor de ligger og skriger sådan, ej, jeg har familie og barn, og så bliver de kørt ned, og så sidder jeg, okay. Funny. Husk nu, det er tegnefilm. Jeg ved godt, det er tegnefilm. Det ændrer stadig ikke på, at det, jeg har den følelse. og det Zeno er bare... Han er der bare også. Ikke fordi han hører til der, men... Han hører til også ved CD. Altså, der er ikke noget spændende ved ham. Der er ikke noget interessant i ham, synes jeg. Jamen, hvis vi lige ser på D. Ja. Lad os bare lige se det. Så er der... Hvis han skulle ligge på C... Så skulle han nok ligge over... Eller lukke under nærmere måske, eller... Du er højere op... Jeg se, undskyld. Ja, jeg tænker på, at han er mellem Popo og så Yamchas ven. Fordi han er meget markant, men han har bare ikke så meget karakter i sig. Nej, det har han nemlig ikke. At han er sådan en sød lille ven, som... Lemnes udslætter han vores univers. Han lander bagved os og siger, ja, det er dumme. Ja. Og så ham der, ham kender jeg desværre ikke nok til, at jeg kan sige noget om ham. Han er en side character, han er sådan en policeman. Ja, det ved jeg, han er police fra en eller anden blæksprutte ting. Ja. Og that's it, det er det eneste, som jeg kender til. Ja, sød character, men alligevel vil jeg ikke sige, at han er der ikke bare, men han... Ja, han er tæt på bare at være der, men alligevel er han nok bare F, vil jeg sige. Jeg kan ikke sige så meget om ham. Lidt længere op, måske. Nu prøver jeg lige at kigge. Han ligger der, tror jeg. Ja. Han ligger der, fordi det er karakteret, som man har set, og man kender sådan ham der. Han skulle måske være lidt længere nede. Der er faktisk mange karakterer, som jeg skal ryge, som jeg ville rykke rundt. Ja. Fordi det er også ham der, han er også bare en, som der hører ned her til. De der to, det er også nogle, som du bare hører ned til. Jeg vil gerne have de der længere op, fordi det er faktisk nogle karakterer, som man... har set nogle flere gange. Det er det også bare nogle sådan, der var der i 2 minutter eller noget, og så ja, der, forsvinder de. Og så har vi... vi er nødt til at sætte ham S. Vi er nødt til at lave en ny dobbelt S. Triple S. Han er genial. Genial S. Nej, han er et postbud, som Whis og Beres kommer til, at sådan set, fordi de vil holde Goku i skak, mener jeg, det er. Ja, det er fordi, det han vil utrolig gerne kæmpe mod Beavis igen, men Beavis, han vil prøve at undgå det og sådan noget. Han vil gerne prøve at finde en, som... sige, at det her... Ja, det er en karakter, som du måske kan slå en dag. Du kan ikke slå mig, fordi jeg er en gud. Så det er på postbuden, han kommer for at aflevere et eller andet. Ja. Jeg ved ikke lige hvad. Og så laver de en... Og så siger de så, jamen han er den stærkeste i universet og sådan noget, bla bla bla. Ja. Og så lige pludselig en dag, så siger sådan Goku, jamen jeg vil kæmpe mod ham for at se hans styrke. Så laver de en kæmpe kostyme, ja, som Beavis tager på. Ja, og så ser man bare igen, at... og igen holder Beavis så bare back, kan man så sige. Man kan, jeg kan huske, at han smadrer sin hånd, eller den her... Ja, hvor man kan se hans arm. Ja. Så han er sjov, han er virkelig sjov. Han er en gag character, ja, fuldstændig. Han ligger under der, vil jeg sige. Det er stadig godt, men ikke, altså. Sådan der i stedet for. Og så dig der. Så synes jeg, at vi skal have rykket Yamcha lidt op. Ja, det synes jeg også. For det er også en, som jeg har holdt meget af. Ja. Ja, nu synes jeg, det passer lidt ligesom bedre. Ja. Ja, så... det er nogle af Freezer's Hitmans. De er der bare. er den eneste, som der ikke bare er der. Nej, det er ham der. Ja, præcis. Men det... Og så også ham der, han er der så heller ikke. Det er ham, som der får Freezer tilbage til livet igen. Yes.
Så det vil sige, hvis du lige kan... Ham der, det er bare, han er der bare, fordi han er der ikke specielt længe. Nej, han er bare men en, han er, som... Han er lidt højere op. Han er der, tror jeg. Jeg kender ham desværre ikke så godt. Mm. Sådan der, vil jeg sige. Sådan der. Mm. Nej. Hvis... Mellem ham der... Jeg kan ikke! Det kan jeg ikke slippe! Mellem ninjaen og ham der med water, tænker jeg. Der tror jeg, han ligger. Og så ham der... Han vækker Freezer til liv for 3.000 ja. Gang. For 3.000 gang. han ligger ved D, vil jeg sige. Ja, så vil jeg sige, han ligger... ja, mellem Gohans far og... Gohans far? Det er ikke ved D. Hvad er det? Jo. Han er lige der. Nå, der, ja. Ja, og så ham der, ja. Så godt. Tror jeg, at det kommer op. Og så har vi ham der. Ja, han er jo Genjo nummer to. Eller... Ja, Genjo bruger hans krop. Så... ja, åbenbart så i Dragon Ball, da Frieza kæmper sådan noget, så kommer frøen, at det er nogen, jeg tror, når det er Bulma, eller... Gohan eller andet, som der fanger den der åndsvær frø, eller jeg kan ikke huske det. Ja. Og så kommer han tilbage til jorden, så han har levet på jorden i de sidste 30 år, eller andet 20 år, som en frø. Frø. Men så bliver han så også bare udslidt på 10 sekunder. Ja, ja. Så er jeg tilbage! Tak. Ja, det synes jeg måske også var lidt ærgerligt, at han døde så hurtigt. Ja. Igen fra YouTube har jeg set det. Mm. Så han ligger også hernede, og han ligger lidt højere, det gør han altså. Han ligger, hvis vi ser på D-rækken, det gør altså fordi vi har jo sat jamen, så synes jeg, professoren, så skal de bytte plads til ham, som dog forvækker ham til lige. Ja, fordi han er jo bare en slags genio nummer to. Ja, ja, det er han. Men ja, så det er måske... ja, mellem Brooks lyshår og så ham der indianeren, måske en lidt, maybe. Jeg prøver virkelig på at se alle de ting, som jeg har. Hvad kan du pege? Mellem lyshåret og farens høvdingting der, ja. Maybe. Ja, det må du så selv, fordi det, jeg har ikke set nok til at sige, hvor han skal ligge henne. Jeg synes, at han ligger lidt mere klart i min memory på en eller anden måde. Så har vi to karakterer, som jeg overhovedet... Vi kommer til nogle karakterer, som jeg absolut ikke kender til. Det der, det er... det er Kei Kai, ikke? En ja, som for... der er... ham, som der vækker Goku's Black til livet. Zetsu's, eller hvad han hedder. Lige nu. Hans mentor, kan man sige. Ja. Og han er sådan en karakter, som der faktisk er ligesom ældre Kai, som bare i kortere tid, som der giver nogle life lessons og sådan nogle ting. Hvorfor skulle han også bruge så mange karakterer ind? Ja. Altså, det er nogle karakterer, som jeg... Altså, jeg kan ikke sige noget om dem, fordi jeg har ikke set Super. Jeg kan ikke sige noget med personlighed og sådan noget, undtagen at det... Han er en dum skid. Ja. Men der er han jo ikke helt dum, ham der ved siden af der. Nej, han der. Nej, han er god. Da. Han er god. Men jeg kan ikke sige... Nej, så jeg vil måske sige, hvis jeg kigger på character... Prøv lige at gå op. Kender jeg ikke, eller skal jeg lave en ny, som der... ligeglad. Jeg ved engang, om jeg kan lave en, der hedder ligeglad. Han på en måde er han der bare lidt. Altså han er sådan en bridge imellem det. Ja, han er der bare, det vil jeg også sige. Okay, nu det irriterer mig, fordi når jeg så sætter en eller anden ind og siger, han er der bare. Så sætter jeg ham ind, og så kigger jeg på det om 2 minutter og siger, han passer ikke der. Nej. Ja, og det er det samme. Altså den der. Når jo ikke, at han kommer jo så i denne her. Ja. Nå, det er stadig 2 forskellige karakterer. Flot. Ja. Så de to
Det er også nogle karakterer, som jeg ikke... Altså, Zamasu, så vidt jeg husker, han hedder. Undskyld, hvis jeg lige... Han er sådan en karakter, som der... Han vil rigtig gerne være på toppen af det hele. Ja. Men han... Han kan ikke lide de dødelige. Nej. Så han prøver at komme der, og så Barry stopper ham med at sige... Senkai, eller hvad det hedder, det der udslættertrik der. Ja. Så han bliver destroyed, faktisk. Så han er sådan en snedig type, så hvad ligger han af karakter? Han... Jeg vil sige op ved C eller B. B nok, fordi jeg har hørt rigtig mange ting om ham, og nu sætter jeg ham lige der lige. Ja. Jeg tror faktisk, han minder en del om ham der. Ja. Samme personlighed og sådan noget. Han er også bare en legemorder og går rundt og slår ihjel for penge og sådan noget. Han slår ihjel, fordi han tror selv, jamen, han er en gud, og jamen, han kan bare han gøre, hvad slags, der passer. Kan man så kalde ham, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger i den video, men han er en diktator for... Ja, ja, det må type. Du gerne sige. Altså, det, ja, ja, men jeg var ved at sige et andet navn, hvor man, kan man sige... Hitler. Ja, præcis. Det må du gerne sige. Det er en Dragon Ball Hitler udgave på en måde, fordi han ser så bedre end... Ja, end alle andre og sådan noget. Ja. Og det er du samme som... Goku Black, han er en god ting, som det viser sig, og hvordan det måske kunne have endt, hvis Goku var ond. Det kan jeg sige. Om det hele. Han er en badass. Han er meget sådan... Nu skal jeg lige unden... Han er ikke arrogant, han er en god måde for arrogant, kan man sige. Han er sådan, hvad vil være en god måde for at være arrogant på, kan man sige. Han er smart, kan man sige. Han er smart ass, kan man sige. Og han viser bare rigtig godt, hvad der kunne være sket, hvis Goku var ond, for eksempel. Mm. Hvis han ikke havde slået sit hoved, for eksempel. Ja. Yeah. Hvad han havde været endt op til. Så det må du nok sige en højere. Altså, ideen er jo fed med, at det er en ond som Goku. Mhm. Så synes jeg, han skal ligge mellem Boo med den der vest måske, og så Karami eller et eller andet. Ja. Det er meget svært for mig at sige det, fordi det er som sagt, jamen så har jeg jo ikke set det. Mm. Det er jo det samme som den der, det er jo bare en fusion mellem de to. Ja. Hvor jeg har hørt, det skulle være en fed kamp. Det er det også. Klimax snakker vi ikke om. Hvad? Klimax snakker vi ikke om. Jeg har set det. Jo, vi snakker her for spoiler. Man har en kamp, som der er fantastisk. Og de har kæmpet i et godt stykke tid. Og så er der så Zeno. Goddammit. Det er også den dummeste slutning, som jeg har set. Altså det, vi udslætter lige hele... Altså igen, den der med... den der logik med, jamen vi udsletter lige en milliard mennesker, fordi de ikke kan udslette én karakter. Ja. Og vi tænker på, jamen nu er hele planeten blevet udslettet. Ja, hvad med resten af universet? Altså det er min tankegang, at det giver overhovedet ingen logik. Nej. Og at Zeno kommer og sådan noget, der var der også rigtig, rigtig mange, som der var blevet sure over. Ja. Og mærkeligt nok, at Zeno ikke bare kunne udslætte ham, uden at udslætte hele universet, hvis han er... Jamen, han havde jo overtaget hele, det hele. Han havde de her grønne skyer og sådan nogle ting. Han havde bare overtaget hele universet, faktisk. Nå, okay. Så de skulle have kontaktet Zeno, mens han stadig var i sin... Ja, faktisk. Så det var nærmere, at Goku i scenen der... Goku har nærmere klippet, han har knappen til Zeno, og det kommer han så til at tænke på, efter at han... Ja... Det er næsten helt ødelagt. Så det er sidste udvej. Det er også simpelthen så don't, at... Det er don't writing, I know. Ja, jeg sætter ham nedunder. Det er stadig godt, men... Og jeg tager ikke kampen med ind, med det var en fed kamp. Jeg tager det ud fra det, som jeg har set på YouTube. Med afslutning og sådan noget, og der er ikke noget... Ingenting. Mm. Okay, nu kommer vi så til Son Goku's mor. Ja. Som jeg absolut ikke, der er absolut ingen personlighed eller karakter eller noget, udover at hun åbenbart skulle være rigtig, rigtig sød og venlig og sådan noget. Mm. Men stadigvæk, det er ikke en karakter, som jeg kender nok til at sige, jamen,
Ja. Men hun er desværre bare, jo, det lyder det hårdt, hun er der bare, fordi... Hun er der bare, ja, ja. Fordi Goku skal have en mor. Ja. Der har Bardock alligevel noget mere storyline i det. Ja, det har han. Nu prøver jeg lige at kigge rundt. Hun hører til der, vil jeg sige. Hun er ikke ekstremt dårlig, men hun er... Hun, ja, man ser hende lige som en mener, og så kommer Broly. Ja. Yeah. Der må man da sige, du må have lidt mere at sige der om Broly. Ja, det er en ekstremt populær karakter. Mm. Med den originale Broly. Ja. Som der til sydladende ikke... Jo, Broly er her. Okay. Han er her. Okay. Men Broly, okay, den det, der karakter... Okay, det er super, okay, det er super Broly. Okay, den har så meget mere karakter i sig. Det er faktisk en person, fordi at det i filmen... Broly. Mm. Det er han dum som en sten. Det sidder han bare og spiser og så... Nej, det siger han ikke endnu. Det siger han ikke. Okay. Det er først en halv time senere. Nå, okay. En halv time til en time senere, det sker. Hvor det, han bare spiser som en eller anden gorilla. Altså, han er simpelthen så primitiv. Og så kommer sådan Goku, og så bliver han rasende og sådan noget, og det er så fedt. I filmen altså, men den tager vi vi tager ham lige, hvor er han? Han er, ja. Han er der. Og han er, det er en super fed kamp, fordi jamen det viser det virkelig, Son Goku kan ikke klare ham. Der er ikke nogen, der kan klare ham. Vilta eller noget som helst kan klare ham. Og det er første gang i Dragon Ball universen, hvor man faktisk ser, at det han tyrer sin næve i brystkassen på ham, og så står han bare... Hvad laver du? Slår ham og sådan noget. Jamen, det er noget med Broly, han har en som baby en kampstyrke på omkring 12-13.000. Ja, og det var jo ekstremt meget for en lille barn. Men, hvad fanden, det hans, i min verden, så skal han ligge B. Ja. En lidt højere B. Mm. Selvom han har sådan en ekstrem primitiv personlighed, så har han altså formået at sætte noget karakter ind i det med bro, Goku Kakarot og sådan noget. Han er pissesur. Så det er lidt svært. Han skal ligge der. Jeg har lidt svært ved at sige, hvor han skal ligge henne, fordi jeg ved ikke, om den anden Brody også er der. Det er også Broly. Yeah. Broly vender tilbage som en zombie. Ja, det var det nemlig. Men det var faktisk også en... Den har jeg ikke set, men jeg har set senere fra det. Og det er faktisk ikke med sådan gode. Det er med C. Adam og Korin og Goten og Trunks. Så det er lige pludselig alle mulige andre figurer, som der er med i den. Hvor de får noget shine. Ja. Og sådan Goku, han er død. Og de laver Family Kamehameha. Ah, ja, den, som det er... Hvor det er Son Gohan, Goten, laver Family, og så sidder Son Goku om bag i død, og så laver den. Og det er mod ham, tror jeg nok. Ah. Men... Jeg har ikke set den, så den ligger altså i... F. Den ligger i F, fordi den har... Den, han, vi har, som, ved ikke som, noget som, som karakter... Absolut ingenting. Hmm. Og så kommer vi så til Super. Ja. Som jeg så har set. Også. Og den er også rigtig, rigtig god. Den ligger ved A. Ja. Fordi det, han har... han er super venlig, sød og rar og sådan noget. Og så får han besked af Freezer. Hey, vi har en, du skal kæmpe imod. Og så lander han så på planeten. Og så kæmper han mod Vegeta. Og det er... En af de fedeste kampe, jeg har set længe. Altså, nu har jeg set rigtig mange kæmpe Beerus-kampen og sådan noget. Mm. Denne her, der er alle de kampe, som der har været der. Selv den der, som med den der Power of Terminate, så er Broly-kampen, den er så fed. Ja. Og den ligger op i A. Og det er dejligt at se, der faktisk er kommet, når han overgår Beerus. Og han er super fed i den. Mm. Det er også derfor, man kan se, at han har en halsbånd på, og det er for at kontrollere hans fred. Ja.
Jeg tror faktisk, at han bliver God of Destruction, i stedet for, at det bliver Son Goku eller Vegeta. Fordi han er den eneste, som der faktisk ville kunne passe ind i det, fordi Son Goku, han er forventelig. Han slår ikke nogen ihjel. Han springer ikke planeter luften, og sådan, så han bliver ikke God of Destruction. Nej, selvom Beerus vil gerne have, han bliver det. Og så har vi Vegeta. Han er ligeglad med at udslette planeter, så han gør sit arbejde. Sådan. Men han har også, han har udviklet en rent hjerte med, jamen han har Bulma, han har jorden og sådan noget. Mm. Han er blevet mere menneskelig, så han vil nok også turn down over det. Ja. Og så har vi Bowie, som der bare vil kæmpe. Kæmpe og sådan noget. Så han kunne måske, jeg vil sige, at han er en bedre kandidat til det. Så har vi så Bruce's far. Ham kan jeg ikke sige så meget i, kun i filmen, som der er der. Og han ligger i D. En høj D. Fordi han har også fået en lille smule mere karakter i den. Og du må sige, hvis der er noget, som du lige pludselig ser, er det forkert eller andet, hvis du... Og så har vi, den første sexede rumvæsen. Synes du, hun er sexet? Lidt for stor hoved, men ja. Hun er, nu går jeg så meget op i personlighed og sådan noget. Ja. Hun er super sød og rar og sådan noget, og Broly's kæreste-agtig. Mm. De elsker hinanden og sådan noget. Og Beavis er lun på hende. Ja, ah, okay. Han, der er på et tidspunkt, hvor det i, nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder, men det er den, hvor Son Goku bliver til Beast, Super Beast ting. Ja. Det sidder hende der, sammen med Broly, og sidder og snakker og sådan noget, og så kommer Beavis lige pludselig, og så ser han hende så, og så for første gang, så får han store øjne og kigger på hende. Så føler du dig velkommen her, fru. Så går han videre, og så sidder de altså, det var så fedt, du klarer, han ikke være. Det var Beavis, der sagde det. Så det... Den kan jeg godt lide... nu skal jeg lige passe på, når den ikke kokser. Sådan der. Så den er også lidt svær. Den ser, eller hvad? Ja. Hun er ikke så... Hun ligger... Ja, over ham der, så hvis Beavis kan lide ham. Ja, det er vi nødt til. hun er en rigtig... Jeg synes ikke, at hun ligger over Nappa. Kan det virkelig være? Nej. Jeg tror, at hun ligger mellem Ginyu og så ham der, vores G-guy. Altså, jeg vil sige højere, men det er fint nok, hun ligger der. Det er kun fordi, jeg har set hende, og jeg er lidt lup på hende. Og så ham der, han hører sammen med hende, desværre. Eller ikke desværre, men han er også... Nej, han ligger... Jeg prøver på at finde ud af det her. Han ligger der. Okay. Han er også en ret sjov karakter og følger med og Broly's kammerat og sådan noget. Mm. Også derfor, jeg kan godt lide den Broly, som der er der. Mm. Og så har vi ham, som der faktisk arbejder med Freeza. Ej, der er jo simpelthen så mange tilbage. Ja. Men jeg kan sige, at mange af dem, det er sådan nogle, hvor man ikke rigtig ved så meget. Ja. Eller jeg ved ikke fuldstændig enig. Og ham kender jeg heller ikke. Ja. Jeg ved bare, at han arbejder for Freezer, men jeg kan ikke sige noget om ham, fordi jeg ved ikke, hvordan han er. Og så har vi... Beavis. Bror. Lillebror? Storbror? Lillebror. Lillebror, okay. De to er bare generelt, som søskende par nu er, hvis de begge to var God of Destructions. Brødre, søskende? Ja. Det er ikke piger. De er brødre. Brødre. Ja. Søskende, hedder det søskende? Det må du gøre. Ja, søskende, det er jo min betegnelse af begge parter, ikke også? Okay, jamen det er det nok også. Det er det eneste i år, jeg kender sig. Ja, de er bare... ham og Beavis får alligevel et lille ark, hvor at de virker som om, de hader hinanden. Men det gør de alligevel ikke helt. Det der med, at man hader sin bror, men alligevel kan man godt gøre noget godt for dem. Ja. Altså fordi han er God of Destruction Team 6.
inden Turn of Power, så er der en lille, det er der, hvor Goku får ideen til, at han vil slås med nogle af de stærke drenge, hvor det, det er univers 6 og 7, som der... Er det virkelig den første power, Terminal of Power, så? Ja, det er sådan en pre-look, mellem, fordi de to har et eller andet diskussioner på køret. Jeg tror, det er fordi, at jeg kan ikke lige udtale hans navn lige nu. Han er sur over, at Beerus har alle de her søde lækkerier i hans univers. Det ja, han det kan have. Jeg godt huske. Og så vinder Beerus kampen, ja. Og så ønsker han så, at jorden den skal vende tilbage til hans verden. Præcis. Ja. Præcis. Jeg synes, han hører til der. Ja. Han overgår de andre. Mm. Synes jeg passer bedre. Mm. Selvom de ligger meget, meget tæt op hinanden, synes jeg. Mm. Okay, og så har vi hende der. Som... Ja, hun er Team 6's skytsengel. Vi ved ikke så meget om hende. Hun er sød og uskyldig. Hun er nok lige så ærlig som Whis, vil jeg sige. Jamen, det er vist nok også søskende, ikke? Jo, det er det. Det er de jo alle sammen søskende på. Det her virker mere som søskende, fordi de minder mere om hinanden, Whis hende. Fordi hun har et godt hjerte i forhold til nogle andre. Jamen, så det passer jo meget godt, at de minder om hinanden, når... At det er jo også tvillinguniverser på en eller anden måde. Nu er jeg kommet til at tænke på det. Lad mig se. Det er lidt svært at sige, hvor hun skal være hende... Hun skal ikke ligge ved Weiss, det synes jeg ikke. Stadig ved B. Måske skal hun bare være sammen med sin mester. Ja. Sådan der. Så står de rigtigt på de står. Nu står de rigtigt. Jeg tror simpelthen, det er to af den samme billede, som der ligger sammen. Mm. Godt. Og så alle de der, som der er med i kampen. Ja. Det er altså... At dem, som der har med i kampen, den, ham der, som vi når til nu, han har lidt mere karakter end ham der, den forvoksede Peter Plus. Ja. Men det er også bare... Det er bare filler, eller ikke filler, men det de er det føles virkelig som om, med de karakterer, som der kommer nu, lige uden sådan Hit. Ham kan jeg godt lide. Hit, og... altså... Så dinerne, de har deres egen ark for sig selv nærmere. Ja. De har noget med lige dem, som der kommer før dem. Det er nogle, hvor de bare lige skal fylde af. Ja. Jeg tror nok, ham der måske. Mm-hmm. Han skal ligge ved D. D. Han er ikke noget specielt. Eller han skal ligge... Han skal ligge der, synes jeg. Ja. Okay. Og så ham der også... Han er F. Undskyld mig. En F. Ja, jeg, hvor han er besværlig og kæmpe imod, så er der ikke mere i ham. Man se, han skal være en lidt højere D der, synes jeg. Han er stadig frygtelig, men han er ikke frygteligere end de her, fordi de siger ikke noget, de gør ikke noget. Nej. Og så har han alligevel en okay design. Ja, det er. Jeg synes bare stadigvæk, han er en forvokselig. Og så kommer de... Kefla! Jamen, hun er en badass Saiyajin, som... Det dummeste, de har lavet i Dragon Ball univers. Hun er måske en Saiyajin-udgave af Bulma, vil jeg næsten... Ej, jeg ved, jeg gerne blive en Saiyajin. Hvordan gør man det? Man skal bare... Man mærker en kilden på ryggen, og så bliver... Aaaaaah! Jeg mener, nu er en Saiyajin... Fuck off! Så lidt. F. Zero personlighed. Okay, hun har personlighed, men nej. Altså, det er simpelthen det dumme, bare fordi det, jamen vi er nødt til at have, hun skal være en Saiyajin på et tidspunkt. Hvordan gør vi det? Jamen hun skal jo mærke smerten. Det har vi ikke tid til. Okay, det kilder på ryggen. Fint. Ja. Men alligevel betragtes hun sådan som en stor søster af flokken. Ja. Af de her Saiyajiner. Ja, okay. Super løb tør for I der, men det kommer I til at høre bag. Jamen altså. Jamen det er ikke engang dogenskab. Det er bare, at de har taget noget papir, og så krønnet det sammen. Så.
det? Jamen, der står ikke noget. Nej, men jeg har fundet noget af det. Jeg har fundet noget af det. Mm, jeg er smart. Ja, ja. vi tjener millioner på det her. Ja, ja. du vil gerne have en NF, kan jeg? Nej, nej. Jeg vil nok sige D. D eller noget, ja. For jeg synes alligevel på en eller anden måde, er hun er bedre. Hun er en lidt højere D end de andre, bare for at være realistisk og sådan noget. Jeg kan bare ikke lide... den der måde, at hun bliver sendt sig. Ja, hele ideen med det. Og så har vi hende her, som der er en Broly. Kopi, bare en pige. Ja. Meget mere uskyldig, eller meget mindre karakter i hende. Hun er den her lille forsigtige pige, ja, som der bare rigtig gerne vil passe på sine medmennesker. Og så lige pludselig, så det, hun er en blanding af Brody og Gohan, den der med, hun er sød og uskyldig, og så bare siger den snap lige pludselig. Ja. Og så kan hun ikke kontrollere det. Og det kan hun ikke. Det ser man i Tournament of Power. Hun kan ikke kontrollere det. Men nej, jeg kan virkelig godt se, at det bliver sværere og sværere spæt her. Ham der, han har jo så mere personlighed. Det har han. Det er faktisk en karakter, som jeg gerne vil se mere i. Ja. Jeg ser ham som Vegetas lærling. Nu skal jeg lige passe på her, fordi... Oh, det var ikke den der, jeg skulle have der. Ja, fordi der er så mange, så den kan jeg ikke lige arbejde med. Ja, jeg ser ham som Vegetas lærling, og han... Selvom de rent faktisk har lagt det der kildning af bryggen, det er en ting til sardinerne i det univers åbenbart. Så har de er bygget han... anderledes. Ja, det kan man selvfølgelig sige. Så har han bare mere personlighed. Ja, jeg vil sige, at han ligger... Det passer mig fint, der, ja, faktisk. Også for... Vision er Klefla og... Ja, altså, men det er Brody, jeg altså den er svær at sige, fordi den er også bare D eller noget andet, vil jeg sige. Fordi det der, de ligger, men jeg vil sige, den ligger lidt længere nede. Jeg vil sige, den ligger her med Genjukommandoen. Mm. Ikke fordi hun er dårlig eller noget, men det er bare en fusion af dem. Der ændres ikke noget specielt. Bare, ja. Mm. Så der... Ja, man skulle tro, at det var gode Freezer, men nej, han er, ja, han er Freezer. Han er så irriterende at høre på. Han er, altså, han er værre end Freezer med, hvor snobbet han er. Ja, og han er ikke engang lige så stærk som Freezer. Nej, men det er jo nok, fordi han overhovedet ikke er trænet. Nej, nej. Men det har Freezer sådan set heller ikke. Nej. Og Freezer er bare generelt klogere end... Og han hedder, ja, Frost, skal vi lige skynde os at sige. Nå ja, Freezer. Frost. Ja. Ej, hvem fanden fandt på den navn? Og hvad, okay, hvad skal ham her hedde? Han er en Freezer-race. Hvad er det omvendte? Frost? Hvad? Frost? Åh. Det tager vi. Jeg glæder mig til, når den næste kommer, så hedder den isterning. Ice Cube. ja, okay. Ice Flake. han, altså, men det er jo bare igen, de skal vise, at Team 6 er et... Team 6, flot. Univers 6 er et tvillingunivers Team 7, så der er en masse preference. Ja, ligheder og sådan noget. Præcis. Jeg sidder stadig og tænker på, at de kunne have gjort så meget mere ud af det. Det vil være, jeg sidder altså, og tænker på, hvis jeg skulle lave en rollespil ud af det her, så ville jeg gerne have, at der var en Freezer-race, som der faktisk var god, en som der blev skabt på en planet, og faren eller andet døde, og så blev opfostret af gode mennesker, og så blev god. Mm. Ha' en god Freezer, eller en god Hardman, eller andet. Han skal ligge her. Han er ikke totalt frygtelig, men han er stadigvæk. Han er bare... Ja. Mm. Så jeg ligger ham der. Han er på sjæle i starten. Ja. Og så har vi hit. Han ligger højt. Ja, han ligger i hvert fald på en høj A'er, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Fordi altså, hans evner og karakter, han er den her cool assassin, som... Han er, og så har han fed design og sådan noget. Ja. Altså, det er bare gennemført, kan man sige. Og så har jeg... Forestil jer, Guldus evner bare 10 gange mere gennemført. Ja. Og i potentiale, og det er lige det her, de kunne have gjort. En meget mere farlig
Og han er faktisk også så stærk, at han i han faktisk kan drille en af de stærkeste karakterer i Super. Ja. Han er faktisk en rigtig, rigtig super karakter. Super. Jeg sad også lidt til, men jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle sige. Vi har optaget i 3 timer nu. Kun med det her. Jeg tror nok, vi kommer over 4 timer. Vi mangler stadig ikke rigtig meget. Okay, vi er ved at være færdige. Altså. Ja. Fordi nu kommer vi til en karakter, som jeg overhovedet ikke kender. Nej. Ham, det kender jeg ikke. Det der er der også bare nogle meget enkle karakterer for at vise, at der også er en amerikaner i Team 6. Lad mig vil sige, at du kender dem, fordi så skal vi lige... okay, hvorfor skal vi... kender jeg ikke. Hvad? Ham kender jeg så overhovedet ikke. Jeg tror, jeg har set de to, men ham der! Ej, ham har jeg ikke set. Han ser mig heller ikke noget lige nu. Det er en af... Destroyerne. Det er ham, som der prøver at få Freezer til at... arbejde sammen med dem. Ja, præcis. Hvor de bliver overrasket over, hvor ond han egentlig er. Ja, og hvor meget power han har. Ja, nå, men det er det der med, at de ringer til ham, og så siger han så... Jamen, jeg vil da gerne komme hen til jer, når min univers, hvis min univers bliver udslet. Vent, er du ikke... Er du ligeglad med din univers? Selvfølgelig er det det. Hvorfor skulle jeg dog koncentrere mig om den? Jamen, du lever i den... Og flere milliarder vil dø. Og hvad er det, du vil hende? han er for ond, Freezer, i dag til deres smag. Synes jeg også bare en fed kommentar, og bare viser, hvor ligeglad Freezer er. Og sådan har han jo hele tiden været. Ja, ja. Det er ham først. Vil jeg sætte ham bare i D, fordi jamen, man kender ham ikke godt nok, og det er sådan som ham der. Altså, jeg ved bare, hans morale, han er en af de der angels, som der er mere ligeglad med sit univers. Fordi han smiler, da de bliver sat af. Åh, okay. Oh, fedt. At have sådan en engel, fedt. Ja. Så ham der, det er også, han prøver bare samme sted, fordi han er også bare ligeglad. Ja. De er alle sammen, hele familien hører til. Og så kommer de der. De er en, hvad kan man kalde, en flashy udgave af, sidste gang, da jeg lige kom til at tænke på dem, var det en slags trio af Ginyu Force'en. Ja, de er nogle, altså, de har mere karakter end mange af de andre, fordi de er mindeværdige, og deres evner er faktisk temmelig cool, kan man sige. Yeah. Undtagen ham, det du lige hiver fat i, det er et forstået spark. Forstået spark. Det er det, som ligner dem af. D eller C? C. De dækker alle sammen sådan lige midt C. Bubbidi bub bub. Det betyder klokken 12. Ham der, ham husker jeg en lille smule. Jeg tror faktisk, jeg så. Jeg ved ikke, hvem det var, sådan der kæmpede første gang mod Son Goku. Nej, det var Son Gohan, han kæmpede mod. Okay. Ham der kender jeg overhovedet ikke. Han er også bare en for Tournament of Power. Okay. Jeg skulle næsten lave en ny, som... Ja. Yeah. Ved ikke. Sådan. Det hjælper en lille smule på det, måske ved ikke. Så ved vi, det er den, hvor vi ikke ved, hvor vi skal sætte det hen og sådan noget. Så en eller anden sted var der også mange her, som vi ville kunne sætte her. Ja. Elefant. Det er Team 11's Destroyer, tror jeg, det er. Ja, det er også en, som jeg heller ikke kender, altså. Ren personlighed og sådan noget. Nej. Faktisk hele den liste kender jeg ikke, ud over hende der. Derfra, og så hele vejen herhen, det kender jeg ikke særlig meget til. Jamen, det er sådan nogen, som jeg vil trække, de er der bare, ham der, han er meget snedig, han har lidt mere karakter. Hvor vil du sætte ham hen? Ja, han er jo forfærdelig, men han er heller ikke en seger. Jeg tror, han vil sige D'er, et eller andet sted. Ja. Jamen, det er fordi nu begynder der at komme rigtig mange der også.
Vi er de første, som der laver det der fuldstændig færdigt. Jeg har andre, de gør op for langs. Kender ikke, ved ikke. Jamen, det ved jeg heller ikke. Han bliver smadret af Master Roshi og Shuba. Ah, okay. Men så tjener han, ved ikke. Ja. Okay, jeg er nødt til lige at rydde lidt op her. Ja. Vent lige med hende der i den lyse røde der, når du... Ja, men nu var det ham der, som jeg... Ja. Fordi nu kommer vi til nogen, som jeg kender en lille smule. Hende der, hun skulle være den mest venligste af God of Destruction. Ja. Og hendes univers er vist nok også den, som der er mest populærst. Mm-hmm. Jeg tror nok, hun ligger som nummer et, som den bedste univers okay. af dem alle sammen. Fordi hun faktisk behandler dem alle sammen okay. ligeværdige og sådan noget, hvor Beavis, han ligger på sidste pladsen. Ja, ja. Men alligevel er Beavis en af de stærkeste Guard of Destruction. Ja, men det viser jo så også, men det hjælper ikke noget. Nej, nej. Han kan risikere, at universet bliver slettet, fordi jamen, du gider ikke passe på den. Nej. Og det er han jo sådan set ligeglad med, åbenbart. Ja. Men nej, det er svært, fordi jeg kender ikke nogen af de her. Alle dem her, som der er her. To linjer, det kender jeg ikke. Mm. Skal vi tage dem til sidst? Det kan vi godt. Så vi kan tage nogen, som vi faktisk kender til, fordi nu kommer vi hen til film. Dragen. F. Dragen. Okay. F. Åh, du elsker den der fløjte der. Oh my god, det er... Jeg kan ikke fløjte. Det er absolut den værste karakter, de har skabt i hele universet. Ja, men den hjælper dem ved at redde universet. Fordi... Nej, det gør den kun i filmen. Ja, ja. Det og filmen eksisterer ikke i Dragon Ball-universet. Okay. Og så har vi... jeg prøver på at finde nogle af de karakterer, som... Ham der. Det er film, som... Hvor mange film har du set? En del af dem. De første af dem især. Jeg tror faktisk, jeg vil gerne stoppe her snart. Ja. Og så tager vi den måske på en anden tidspunkt med, at vi fortsætter. Nu vil jeg bare gerne lige tage nogle af dem, som vi kender. Var der ham der, Namikianeren der for eksempel. Han er fra den ved siden af Super Saiyajineren. Der. Ja. Han er jo den første sådan filmskuer, jeg kan huske. Jeg husker ham meget svagt. Jeg husker, han er jo sådan en amerikaner, som der kan gøre sig større end... Ja, jeg ved nemlig. Ikke, hvad... Jamen, det kunne Piccolo sådan set også gøre. Ja. Han bruger det bare ikke så meget. Mm. Han hører til i C eller D. Ja. Han er heller ikke nogen speciel karakter, som jeg husker så meget af, ud fra dem, som jeg har set. Og han går over alle de her guder og sådan noget... Han går også over. Er han lige begyndt sådan det, eller hvad? Ja, jeg synes faktisk, at han er en god skurk. Altså, man kan sige, at det, som der er mest iconic, det ved jeg ikke, om du ved, er, at den der form, som Goku får i kampen mod ham, det skulle være forhånden, altså den, som der skulle sådan, hvad kan man kalde det, starte hypen for Super Saiyan, fordi han får den her gyldne aura som Goku. Nå, okay, han bliver ikke til Super Saiyan. Nej, nej, men han får næsten sådan, udover håret bliver... Nå, okay, så det er også noget, at det bare... Foreshadowing, hey, ja, vent okay. at se. Jamen, det er også noget, som jeg har ikke rigtig brugt filmene til, som et Dragon Ball-universum, fordi det er virkelig plot hole i så mange af. Mm. Jeg har lige en til, som jeg skal have. Og så har vi jo også nogle af de her fusions. Ja, jeg vil gerne have kugler. Jeg skal bare lige finde ham. Der. Ja. Han er så fed. Han er en af mine yndlingskarakterer. Fordi et eller andet sted, så var han ikke ond. Han har sin mænd, og de rejser rundt i universen. Man hører ikke rigtig om, at det han prøver på at udslætte den eller noget. Det hører man kun i næste film, tror jeg nok. Mm. Hvor han bliver metal.
kugler, ja, som der også er bare en af, en sing, det er en af de bedste kampscener, der er i de gamle Dragon Ball film, hvor der bare kommer tusindervis af kugler. Ja, og det er bare så cool. Ja, det er cool, kugler, cool. Kugler. Super cool. Så han kommer altså rimelig op på min liste, fordi det er en karakter, som jeg virkelig kan lide, så det er en B'er, eller en A'er. En lav A'er, eller en høj B'er. Mm. En lav A'er, vil jeg sige. En lav A'er. For jamen, det er også bare, han har sådan en fed transformation også. Ja. Og han ser så badass ud, og han virker som om, at det, han ville kunne gøre så meget i... Det er også derfor, jeg håber på i Dragon Ball Super, at han ville kunne komme ind i den univers. Ikke nødvendigvis være Freezers bror. Det gider jeg ikke. Men det kunne være fedt med, jamen han er i en af de andre universer. Og han ville kunne gøre en forskel. Ja, hvor at... nu skal vi have Terminate of Power 2, og så lige pludselig, så ser man ham dukke frem med en ny krige, og så står han, er I klar til kamp, eller noget, og så vil fans gå fuldstændig mok, og så vil, jamen, er han ikke bror til Freezer? Har de droppet det? Når, og nu er han en karakter for sig selv i en univers for sig selv. Nej. Det vil være så awesome. Okay, er der andre? Skal vi lige have de der Fusion Vegito og Vegeta, altså lige ud af billedet, ja, her? Det er dem der. Ja. Altså det... Ham der, han kæmper jo mod ham der. Ja. Og det var en fed kamp også, hvor det der faktisk var 3D animationer i computerladet og sådan noget. For første gang, hvis jeg ikke husker helt forkert. Også en meget, meget speciel mærkelig kamp, men han var bare en bue, super bue ting i en anden skin, kan man sige. Der var ingenting der. Han hørte til i F eller ikke F, men D måske, fordi jamen, der var ikke noget specielt ved ham. Jo, han var stærk, han var sjov, men det var en gentagelse. Det var bare en gentagelse af, af bue. Okay. Så det er derfor, jeg vil sige, en høj F, fordi jamen, karakteren og designen var fed, og kampen var også fed, men selve boo. Mm, ja. Og det var første gang, man så ham. Ja. Så det var også bare super fedt. Nu må lige se, om der er noget. Ja. Det var altså, det er også en fed en. Hvor ser man ham ellers? Er det ikke imod Bowley, man ser ham i kamp også. Jo. Jeg tror faktisk, han ligger faktisk i A. Han er så en fed karakter, og jeg kan huske, at jeg spillede også meget med ham som karakter i spil og sådan noget. Han er en fed karakter, og det er den anden Fusion også der. Man ser ham i Buu Saga. Det er faktisk den eneste tidspunkt, man ser det. Og lidt i Super. Ja, og så lidt i Super. I Black. Men ikke, den ligger ikke i... Han ligger i B. Ja. Han ligger der. Ja. Så tror jeg nok, at vi er ved at være færdige. Jeg prøver lige... Nu skimter jeg lige. Ja. Fordi der er Pain. En ny udgave af Pain. Fordi der var rigtig, rigtig mange mennesker, som der havde Pain. Barn, teenager ting. Hun var bare en frygtelig person. Og så nu laver de så en ny Pain. Som der er 4 eller 5 år gammel, hvor hun er sammen med Piccolo og bliver oplært af hende, eller oplært af ham. Ja. Så det er en gentagelse af Son Goku, så det er også en bedste... Ja, når han, ja, det der med, at der er vist en scene, hvor han skal passe hende og sådan nogle ting, og så kommer de hjem og så, er I sikre på ikke? Ja, ja, vi kan også... Altså, hun kan godt lide, at hendes mælk er så varmt her, og sådan noget, sådan der rigtig far-type i det, hvor jeg sådan, wow. Prøv at høre, kvinde. Ja. Tid stille. Lad os se, om der er... Er ikke? Jo, lad os tage om det. Lige den sidste. Jaren, ja, kan vi komme under. Hvor, jamen, da man så ham, jamen, han havde ingen personlighed. Han sagde ingenting, han gjorde ingenting. Han var bare badass. Han var bare stor og stærk. Han var en Broly, bare i overkill.
Og Broly var forvejen overkill. Ja. Og så kommer han lige pludselig bare var endnu mere overkill. Og det var en af de største kampe i Dragon Balls historie. Oh ja, det er og der var så mange folk, som der, der var så mange folk, som der så det live. Lad os bare sige, at internettet det breakede, da ja. De vidste, at den kom fra. Den ligger som nummer 2 nu. Som den lå som nummer 1, som den mest sete. Nu har Naruto så lige overtaget den. Med Sasuke og Naruto. Nej, ikke Naruto, undskyld, One Piece. Oh. One Piece kom ud med en episode her i sidste år, hvor det internet også brød sammen med deres kamp. Uh-huh. Så den er kommet som nummer 2, men det vi snakker også om millioner, der har været inde og se det samtidig. Ja. Men han er meget undervurderet, synes jeg alligevel, fordi han har meget potentiale. Ja, det har han. Altså, det er en karakter, jeg rigtig synes, ikke nok med, at han er den her stille karakter, så der er meget mystik over ham. Men vi får alligevel et lille klemt af hans baghistorie. Ja. Og den er meget tragisk. Men jeg kunne virkelig godt tænke mig at han fik et ark, hvor man kunne se, hvordan han trænede sig op til at blive den djævel. Og det kan vi lige afslutte med. Jeg synes, han skal være på en B. A, synes du? Det ved jeg sgu ikke. Høj B, potentiale A. Ja. Så han kunne godt være en A'er, lav A og B. Jeg synes bare, at han er meget stenagtig. Sådan en, der er ikke noget, kan man... Kan du ikke lige sætte ham efter Piccolo, så? Fordi Piccolo har et dog alligevel. Men B er også godt, altså. Nu har vi lagt rigtig, rigtig mange katter ind, og vi stopper faktisk nu. Og så kan vi fortsætte med en bonus på en senere tidspunkt, hvis den altså glemmer det her. Ja. Fordi det, som jeg ville ønske, de havde gjort, det var jamen, at lave en helt ny serie. Mm-hmm. Hvor det var ikke man var som Goku og Vegeta, men at man fokuserede på de her karakterer. På den her karakter med, jamen hvad laver de nu? Mm. Så ville man kunne lave nogle serier på en miniserie, en eller andet, hvor man ser dem træne, og sådan de vil have en Terminator of Power 2, hvor de træner. Og de... Eller bare generelt måske få noget baghistorie til de her karakterer. Ja, nemlig. Og så se om, at det ville gøre. Og det ville også gøre det fedt med, at man lavede en episode med, at Kula, han lige pludselig, at episoden er lige ved at slutte, og så siger, har I plads til en til på holden, så kommer Cooler lige pludselig. Ja. Hver internet vil knække igen. Hej, og velkommen tilbage. Og så skal man bare håbe på, at der kommer en sæson 2 eller andet. Det ville være så sjovt, eller at man ser Sid, han vender tilbage i en af de andre universer, eller whatever. Eller at man tager nogle af de her karakterer, fordi der er rigtig... Så er det Freeze, det kunne være sjovt. Ja. Der er potentiale i at kunne fokusere på nogle af de andre serier. Mm. Jeg tvivler bare på, en backstory om Jiren. Fik han lidt backstory, Jiren? Ham der? Ham fra Team 6. Hvad hedder han nu for 4? Jeg kan ikke huske det. Hit, undskyld. Hit. Ja. Han har vist nok ikke nogen baggrundshistorie. Han er bare en hitman, som går rundt og slår folk ihjel. Ja. Og får penge ud af det. Og han har levet de sidste 1000 år. Ja. Han er en virkelig legendarisk krig. Og der er ikke nogen baggrundshistorie på ham. Mm. Men jeg ved da, at han havde en baggrundshistorie med, at der var en ukendt kraft, som der angriber, ikke? Jo, der er noget, som der angriber udsletter hans... verden, kan man sige. Ja. Og så vil han aldrig opleve den her. Igen, det ville der være allerede der, være noget, en ondskab, som der ved at spise en hel univers, og han prøver på at kæmpe mod det, og lige pludselig viser sig, at den er faktisk ved at sprede sig til de andre universer, og Zeno kan ikke gøre noget ved det. Nej. Det er kun en dødelig, der vil kunne gøre noget ved det. Så det vil kræve alle universerne at samle sig mod den ondskab. Oh ja. Og så lige pludselig, det er bare rent rollespil, med at røgen samler sig og bliver til en person, eller en monster, eller andet, som de så skal kæmpe imod. Oh ja. Det ville være fedt! Ja, ja. Det er den ultimative, og så dør Beerus til sidst, fordi han offrer sig selv. Det vil også overraske rigtig, rigtig mange. Han bruger al sin kraft på at udslette den ultimative kraft, som der kan udslette Zeno. Ja, og så ville det bare have en redeem path til, altså... Beavis vil få en redeem ting. Ja, han nemlig. Sig. Med at jeg har slået så mange, ja, nu kan jeg redde...
så meget. Alle dem, sådan, der betyder noget for mig, fordi nu har han fået en god ja, nu har han set jorden og sådan, og hvor gode de er. Sådan. Det ville også være fedt. Jo, ja. Det sad jeg og tænkte på hele natten. Så tusind tak, fordi I så med. Hvis I gerne vil se mere, så skriv gerne. Eller måske kom op med nogle forslag til, hvad for nogen vi ellers kunne lave. Mm. Jeg tror nok godt, jeg vil gerne lave en til af de her. Der skal bare ikke være så meget her. Ligesom, vi kunne lave noget med Harry Potter. Ja, det kunne være sjovt at lave noget med Harry Potter. Mm. Så ja, i hvert fald, I må have en pragtfuld dag. Så vi snakkes ved til næste gang. Så farvel.